Snart smider vi journalen i skraldespanden, og vi erstatter den med den berygtede EPJ. Det betyder, at 8.000 mennesker får vendt op og ned på deres arbejdsdag. Når man har implementeret EPJ på andre store hospitaler, har det betydet, at man har måttet ansætte mange medarbejdere til at supportere det. Nogle steder op til 25 supportere for hver 1.000 medarbejdere. Men der er en anden vej. I stedet for at ringe 112 hver gang vi har et problem, kunne vi måske nogle gange ringe til en ven. Vi har måske ikke alle en ven, vi kan ringe til, og derfor er vi stærkt inspireret af, hvad der er sket på internettet i det seneste årti. Især nye måder at organisere sig på. Som eksempel, så lad os se på Skype. Med mere end 600 millioner brugere er det i dag et af verdens største teleselskaber. De fik ikke 600 millioner brugere igennem reklamekampagner, men fordi deres brugere fortalte venner og familie om tjenesten. Hvis du har et problem med Skype, ja, så har de faktisk ikke engang en kundeservice helpdesk, du kan ringe til. I stedet forbinder de deres brugere i et online forum. Det er derfor Skype er så billigt, sammenlignet med et normalt teleselskab. De har nemlig kun 600 medarbejdere. De tager sig af deres 600 millioner brugere. Til sammenligning arbejder 13.000 mennesker for TDC, hvor de tager sig af 3 millioner brugere. Lad os prøve at bruge Skypes model, når vi skal implementere EPJ. Hver gang du har et spørgsmål om EPJ, så skriver du dit spørgsmål på en særlig hjemmeside, eller du kan bruge din smartphone til at sende dit spørgsmål. Hvis spørgsmålet allerede er besvaret, så kan du læse svaret med det samme. Hvis det ikke er besvaret endnu, så vil vi søge svaret blandt dine kolleger. Ved at hjælpe... glædere. EPJ på denne her måde. Er du klar?